Og det sidste, jeg lige vil vise jer til de grå bukser, det er den her mega fine Stockholm top. Den her lille flæse og bærestykke, der sidder højt, så det ikke bliver et problem med varmen, og bare rundt halsen og en lille knap i ryggen. Sådan en rigtig fin længde til de lidt løse bukser her. Og altså bare i sådan en helt kridhvid her. Der kunne man jo sagtens lige se en lille hæl hertil. Det kunne også være fint. Og altid en denimskjorte. Den er uundværlig. Den her, den er fra H2 Fagerholt og har de her fine perlemors knapper. Ellers bare sådan en helt almindelig skjorte. Ikke super oversize. Jeg har en XL på her, så I kan se, at den er altså ikke sådan oversize, så mange af dem vi har haft. De er. Men mega lækker og sådan helt lys kloret.